Kom hjem. William. Er ikke noget fra havet, Mette? Du bliver da ikke lov at sige først, heller ikke. Godt, kom ind, Vilas, der. Prik den baglæns. Vilas, prik den nu tilbage til Simon. Der er ingen grund til at begynde at drible to mand. Godt, du er med, Klæde. Godt, William. Sæt med til Simon, han står helt fint. Spillet det, det skal være. Du har William på baglæns. Kom bare, Simon. Vilas, træk lidt ned. Tilbage til Olli. Olli er der også. Sådan. Spil og rolig, Olli. Spil op. Læg den på jorden, så. Læg den på jorden. Vi skal have lidt bevægelse, bliver svedt. Skal holde ham, Carl. Hold ham. Den er rigtigt. Og vi... Hvorfor er du helt der? Vilas, kald på hunden. Du er helt fedt. Godt lavet, Carl. Hjælp ham nu. Stærk, Simon. Simon. Kør med, Olli. Kør. Carl, op igen. Ja, ej, vi lader os roligt. Kom igen, vi lader os op igen. Kom på den rigtige side, kom. Afsted, William. Alene. Olli er der. Kom nu i gang. Vi lader os trække lidt ned i banen. Carl, tilbage. Vilas. Længere tilbage. Til det. Godt mål, mand. Kom nu. Afslut den. Ej, kom igen. Ja, stærkt spillet, William K. Flot. Kom her. Flot, drenge. Du tager den selv, William. Ja, ja, selvfølgelig. Kom, bevægelse, Vilas. Kom, William K. Træk ned, William. Kom nu tilbage. Ja, kom igen, Olli. William. Du skal trække ned mod Olli, hvis det er. Øj. Fjern bagved dig. Kom William C. Rigtig, William. Vi lader os ud af. 1-2 med Vilas. Kom her, baglæns. Det her klem. Det er fint. Der kommer udspark langt. Så Marius, tro på det. Op til. Kom her, pressen. Marius, op igen. William K. løb ind på midten. Ja, det er stærkt, Vilas. Kom mod, William. Modsat, Sebastian. Hjælp nu modstand, I kom. Videre. Ui. Videre. Jørne. Kom igen. Kom. Godt op, William. Kom nu hurtigt. Kom bare klip på ham der. Ja. Det du skal ikke begynde at drible der, hvad? William. Kom bare, Vilas. Nu må du hente ægter igen. Hurtigt, Niklas. Nej,
nu, mand. Kom, så spil frem og tilbage. Kom, drenge. Kom, drenge. Kom tilbage, kom rigtigt. Stærk sæt. Hey, træeren på midten. Marius. Simon, husk nu, du er højre. Marius, bare lige at løbe. Nå! Godt kommet. Stærk, Olli. Godt, Oliver. Ja, kom over for noget, drik. Ja, Sepp. Godt kommet her. Kom igen, kom igen. Kom. Bare pres den, pres den, Clem. Ja, det er godt læst, ellers. Vi lader dem, eller vi lader dem lige op og gå. Vi skal ikke sidde på folkene. Bag ved dig. Det er godt presset op, William. Det er helt rigtigt. Kom, Sepp. Med Simon Hård. Kør med den, Simon. Kør, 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 kør. Godt spillet. Udmærket. Udmærket. Alle tre fremme. Kom, drengen. Kom, Sebastian. Kom, Sebastian. Bag hjem, Sebastian. Ja, så kør på den. Du har Simon med den. Godt, Clem. Godt sat ind. Flot, William. Der er god saft i den her. Kan det være tørt? Så sparker han saften ud, så bliver det tørt. Kom vel fast, Sebastian. Kom op, William. Det er Clem. Kom med, kør det med, Sjo. Ja, der er han der. Kom forfra, spil. Så spil den rundt, BSV. Den har du, den har du, kom nu. Der er tre mand nu. Kom nu ordentligt, drenge. Kom, spil, spil den rundt. Kom igen, kom igen, kom igen. Vi er bare færdig. Kom tilbage, det er turen, kom. Det er flot, spil den der. Ej, det er super spil. Simon, bare følg med ham manden, du har fulgt med. Ind. Kom nu, Tuba! Og kæmpe, Sepp! Og tilbage, ikke? Kom nu, William! Følg du med? Ja. Ja, stærk, Sebastian! Og igen, kom, vi skal have fat i den! Ja, det er okay. Omstilling! Find jeres plads og find en mand! Ja, nu omstilling! Ja, omstilling. Altså, fra, der er godt, det der. Kom med, Simon. Hjælp. Godt billede, det der. Ja, så skal vi hjem af, William. Kom, Olli. Hvad siger du så? Jeg gider ikke at være i forhold. Jeg kan jo godt rukke rundt, jo. Jeg tror, vi smider Sepp ned bag, og så smider Simon på højre, så ligger du igen. Sådan. Kom bare ud af. Sådan. Ej, det er stærkt, William Kuhl. Flot spil. Og modsat. Ej, det er svært. William. Kom, Villas. Kom, kom, kom. Vi spiller ikke, lad ham få plads. Kom, spil den rundt, spil den rundt. Hallo, så er du fat i bolden. Op igen, op igen, Karl. Pas på bagved dig, Villas. Kom nu, du løber efter ham hele tiden. Villas. Hey. Står og kigger på ham. Stak ikke mål, mand.
Det er lige sækken, mand. Lad os sætte lige lige midt på, Sebastian. Kom her, Sebastian. Simon Kall. Flot spil, sådan der. Har det flot billede, eller sådan? Kom igen, Simon. Simon. Baglæns igen. Oh. Der er du nogen. Du har Villa, eller Simon. Kan du bare sådan tilbyde dig? Kom bare, Villa. Kan du bare sådan op på firen? Okay, vi finder lige vores udgangspunkt igen. Villa, kom her nu. Kom her ned til en møde. Der kigger herop. Villa, så er der. Villa, hjælp! Ja, det er flot, Simon. Kom, Villa. Kom, spil den rundt, Godt, Villa eller Simon. Der er klem. Det er fornuftigt. Okay, Bers. Nu. Kom igen, Kuna. Kom igen. Villa, vend rundt og kig. Så du kan se, hvor den kommer. Kom, Sebastian. Der er Sebastian. Rigtig spil. Kom, Tuba, den har du. Villa, du skal lige ud. Lægge hånd midten. Hold midten, Lægge. Nej, det er sødt godt spil. Tak, Villa. Tøj. Det er skide til. Det er din lort, der skal spil på mig. Ja, det er godt. Godt kommet rundt, Villa. Godt set. Kom for at sætte Sebastian. Kom, Oliver. Gjerne. Stærk, Simon. Rundt med Kaster. Ja, lige ikke noget. Den er du, Tuba. Kom her. Få den ned på jorden. Kom, ned på jorden. Og så også. Røg på, Stærk, William. Hold fast i midten. Hold fast i midten. Ja. Videre, videre. Hjerne. Nej, ikke. Spil, spil rundt. Se, kom lige her på pause. Villa, kom. Jo. Du er nødt til at følge lidt med her. William, du skal også dække ind, ikke? Kom over til Simon, så. Det er bare, William. Godt taget, Mona. Ah, for fanden. Var det? Ja. Ja, det var kraftigt godt. Og du skal ikke løbe ind i midten ned til bagerste mand. Der bliver man ude i siden. Og vi lader. Find den baglæns. Og ryk ud af. Tilbage, Du har vildt videre her. Ja, det er ellers rigtig kæmpe det der.